For mig har det været en stor fornøjelse at deltage i Naturmødet i 2016, og jeg glæder mig allerede til 2017. Det der med at mødes på tværs af holdninger og natursyn, debattere, finde ud af, hvor kan vi samarbejde om at øge biodiversiteten i Danmark, og hvor er der egentlig nogle konflikter, vi bliver nødt til at tage politisk og så videre, for at vi kommer et eller andet sted hen, har været enormt inspirerende. Spændende også at få ansigt på mange af de mennesker, som jeg tit skriver med på Facebook om naturen og så videre. Rigtig spændende. En anden ting, jeg synes var fedt, det var selv at bidrage med et oplæg om, hvordan vi kan bringe biodiversiteten ind i byerne, og hvordan kommunerne, virksomhederne, haveejerne kan gøre en forskel for naturens mangfoldighed. Folk tog virkelig godt imod det, og jeg håber selvfølgelig, at næste år er endnu flere kommuner begyndt at arbejde med at være vild med vilje og bringe naturen helt ind til borgerne og formidle de gode historier om, at man kan gøre en forskel for sommerfugle og vilde planter lige der, hvor man bor, arbejder eller lever.